så er folkemødet ved at være slut, og det har været et fantastisk berigende møde. Vi har også haft et virkelig godt program på Aurora, hvor der har været et væld af meninger og viden. Vi startede traditionen tro med tre uddannelsesdebatter, nemlig en uddannelsesdebat om det sammenhængende uddannelsessystem, en uddannelsesdebat om matematik på tværs af uddannelsessystemet, og så sluttede vi med en debat om fremtidens arbejdsmarked. Og så dannede Aurora ramme om et arrangement med danske universiteter, hvor Søren Pind, Conny Hedegaard og Eske Willerslev debatterede ivrigt, og hvor man var enige om, at vi skal have dannelse på programmet, at der skal være kvalitet i alt det, vi gør. Og så noterer jeg mig også, at man snakkede meget positivt om, at universitetsledelserne får et større råderum. Og med over 20 events på programmet, så er det jo mange ting, man kunne fremhæve. Men bare for at give et par eksempler, så har vi snakket cirkulær økonomi, vi har snakket teknologiens indflydelse på mennesker, vi har snakket menneskerettigheder og sundhedsdata. Og jeg synes egentlig meget godt, det beskriver, hvor bredt et universitet vi repræsenterer. Sådan et arrangement er jo slet ikke muligt, hvis ikke vi havde mange forskere, gæster, og ikke mindst skibets besætning og de mange dygtige personer fra AU, der har stået for det her arrangement. Og jeg vil gerne sende en varm tak til alle.